Yo, what's up, venner? Dagens video bliver en meget chokeret video, hvis jeg skal sige det lige sagt, fordi at jeg har været med i en reklamekampagne. Jeg vidste godt, hvad det handlede om, men jeg vidste ikke det her. Det kom som en kæmpe chok. Det er også det, I kommer til at se her lige om lidt. Jeg vil bare lige lægge nogle ord på det, eller sætte nogle ord på det her. Fordi jeg har det sådan med, når jeg laver noget, når jeg viser noget, så har jeg sådan tre kriterier. Den ene, det er, at det skal gøre mig glad. Jeg kan stå ind for det. Det gør andre mennesker bedre eller gladere også. De tre ting, hvis to ud af de tre kriterier er fyldt, så plejer jeg at sige, yes, det her det vil jeg gerne være med til. Og det var det her. Det her projekt her, eksperiment, whatever, det var mega fedt. Vi blev inviteret til fest forrige uge, både Sara og jeg, hvor vi fik, hvor vi skulle drikke og hygge og sådan noget. Og selvfølgelig, vi blev coronatestet. Det kan I se på min story, jeg har lagt op, hvor at, der var læger til stede også, inden vi kastede os ud i en fest her. Men den fest, ja, jeg vil egentlig ikke sige så meget ud over at se den færdig. Og det, jeg har at sige til det er, at drik forsvarligt, pas på hinanden, hyg forsvarligt, fordi at det var virkelig, virkelig klamt det her. Når det blev sat op på den måde. Det er ikke noget, man tænker over, det er ikke noget, man siger, ja, men det er bare det ene eller det andet, det er bare mega fedt og sådan noget. Nej, se videoen færdig her, og jeg lover for, at I kommer til at tænke, oj, hvor er det klamt, og jeg ved med, at I kommer til at tænke over det, eller reflektere til det selv. Enjoy this video, let's go! Mange af de mennesker, jeg kender dig, er fucking ulækre! Tyrkeren er kommet her for at fyrke af! De ting, man ved, der sker, det er, at Taito bliver hammerstiv, gør en masse dumme ting. Ja, ja. Lenny, Philip, fucking stive. Vi skal være fulde! Ja! Der er bier på! Der er gulv! Der er det hele! Der er unge damer! Ja, det har vi lige. Det har vi også. Jeg elsker Ølbuk, altså virkelig elsker. Det er det fedeste ever. Jamen, det kan jo bare sætte gang ind. Er du til det? Nej, jeg pisser på det. Jeg er det bedste til Ølbuk i hele verden. Ølbuk, det er genialt for mig. Det er bare to øl. Bum, lige ned i mavesækken. Går der kvarter. Wasted. Beerpong, det sætter altid gang i fest. Ja, jeg kan godt lide beerpong i hvert fald. Jeg synes faktisk, det er en lille smule ulækkert. Fordi at den der bold, hvor mange der ikke har den der bold i hånden. Ja. Så rører den over i chipsene og ned under sofaen, og så man graver den ud, lige puster den ud, og man væk, og så bare videre. Ikke? Glider hen ad gulvet, hvor folk render rundt med deres sko, og en har måske trådt i hundenor. Jeg har tænkt mig at dele spæt med Alice. Hun er i gang. Ja, jeg har delt. Jeg har slikket på de ture. Det har du faktisk. Jeg har det. Gør det nu. Så. Jeg har tænkt mig at dele spyt med en person, og det er min kæreste. Ellers så er jeg ikke typen, der går og deler spyt, eller drikker af det samme, og har den samme mund på det samme, eller noget. Altså, hvis folk kommer over til mig med et glas sterin, og siger, at jeg skal drikke det, jeg gør det. Jeg gør det du har det med at drikke klamme ting, faktisk. Jeg gør det for at få stemningen op. Jeg er meget sart med, sådan, hvem jeg deler mundspyt og sådan noget med, også fordi... Og kæft, du kysser med hele København. Blev mørk, så tænkte jeg, at nu kommer der en artist ind, da nu skal der være endnu mere fest. Jeg skal lige se, hvem er det? Hvem deler du sprudt med? Du ligner dig selv. Og du er er det spødt? Det er klart. Lige pludselig kom Ove i lyset, og jeg er jo helt smurt ind. Det lyste jo op. Som et lysfærd i Star Wars. Der var hvide klatter overalt. Hvem det er, du spyt med? Ja. Og der tænkte jeg bare, hold kæft, hej, du, det er ulækkert. Da film kommer, der får man det lidt underligt. Ja. Jeg tænker... Kære alle sammen. I har været en del af et eksperiment, hvor vi vil vise, hvor hurtigt man kan risikere at dele spyt, bakterier og virus med hinanden, når man fester sammen. For når vi fester, så glemmer vi de gode manerer. Faktisk er det kun omkring en tredjedel af os, der vasker fingre med sæbe efter toiletbesøg. Det vil sige, at rester af urin, bræk, sæd og lort kan sidde på ting, som vi alle sammen rører ved. Eller tager i munden, som for eksempel en ølbong.
I løbet af den sidste time har I drukket af den samme ølbong. Den har vi smurt med et stof, man kun kan se i UV-lys, og som smitter af på alt, hvad det kommer i kontakt med, ligesom bakterier eller en virus. Det er ting, som blandt andet kan give herpes, lungebetændelse, influenza, mave-tarminfektion og ikke mindst corona, der hurtigt kan sprede sig til en hel fest. Vi siger ikke, at du lige så godt kunne have slikket en toiletkumme eller hostet en ven i hovedet, da du tog den ølbong. Vi siger bare, at når du sutter på noget, andre har suttet på før dig, så løber du en stor risiko og udsætter andre for smitte. Det synes vi bare lige, du skulle vide. Fortsat god fest. Du føler mig klar. Så gik det bare op for mig. Fuck, hvor er mennesker klamme. Spærg mig lort. Hvad er det, det stod? Stop lige, så du den ølbong. Det ja, det var pisseklamme. Jeg nogensinde har oplevet. Ja, men så det så du også. Overvej, man drikker det lort. Selvom du holder dig væk fra alt, og jeg står der. Så har du det over det hele. Ja, det er faktisk. Det er fucking meget, man skal tage eftertanke. Det er min skyld. Det er mig, der er med til sådan en put. Jeg kan lige putte den der bordtennisbold i munden og spytte den videre. Det var mig, der sagde det. Jeg ved ikke, at man kunne få herpes, men at man kan få lort i munden og tage en ølbold, det er jo ulækkert. Jeg var selv overrasket, på trods af, at jeg holdt mig tilbage, hvor meget jeg egentlig var smurt ind i det. Jamen, ja. Så tænker jeg ikke, der er mange, der ved, hvor meget det egentlig spreder sig, og hvor lidt der skal til. Altså, jeg tænker, det er måske et kys for dig på min kind, der har gjort, at jeg har fået det hele hovedet. Don't do ølbong! Lort, herpes, sød, bræk aldrig mere! Jeg vil aldrig tage en ølbong igen. Sammen kan vi stoppe smitten.